Vi går du skal jo prøve at tage Hvad laver du, Jette? Nå, okay. Hvorfor? Og jeg er en salgkorner. Kvinder, der er syge. Ej, du gik med, Janne. Fordi du synes, det var sjovt. Janne, jeg må blive med dig. Hej, Janne. Jo. Janne. Patsy. Nu skal vi lige have sat bukser. Tag et skål, så nej! Hej, Jette. Og helvede! God tur! For helvede! Jette? Jette, skal du ikke op og kravle på dem der over? Okay. Skal I se, Jette? Så er man lige med. Hallo, Jette! Kan I se, Jette her? Men nu snakker vi. Jette! Okay, så du krydser, kan du så blive ned af den her stribestang her? Okay, og det er en stribestang. Ja, sådan skal du. Ja! Det er mig, der laver det hele. Ha! Okay, nu lader jeg Jette. Hallo? Er det Jettes fans? De er klar, Jette, Bette. Er vi klar? Ja. Okay. Det er lang tid siden. Jeg kan. Fordi jeg har gået. Så kom. Fordi jeg ikke er en kylling. Jeg tør ikke. Tør I? Ja. Den er så godt.
Jette, kom nu. Du sagde, du er ikke bange for noget. Ja, din ven Jette også. Ja. Okay, Jette. Er du fint? Nej, lad være. Nej, jeg kan ikke ud med min sko. Okay. Ja, jeg har en ny mulighed. Hvis du ikke godt. Jeg kan ikke ud min sko. Jeg tror, vi lader den til lidt på pause, så vi lader den lyse hen mod mig, imens de gider at opføre sig. Kan du ikke trykke på skærmen, så lyset går fra, så den ikke går ud af strøm? Okay. Men først med rutsje. Undskyld. Sådan tørner jeg. Kom så lidt. Du skal jo dreje rundt sådan her. Ja, det tror jeg sgu da ikke. Okay, så Jenny, så prøver du. Jenny. Kom nu, du er ikke tør for ingen tid. Hvad fanden? Hvad når du grej? Har du nogle cigaretter? Har du nogle cigaretter? Har du også, sagde jeg? Har du nogle cigaretter? Nej. Har du nogle cigaretter? Ej! Har du nogle cigaretter? Nej. Skubber du mig? Har du nogle cigaretter? Nej. Har du nogle cigaretter? Nej. Har du nogle cigaretter? Har du nogle cigaretter? Nej. Har du nogle cigaretter? Har du nogle cigaretter? Nej. Snart kom jeg er nødt til at gå en tur ned. Nej. Det er altså rigtigt. Okay. Afhøring. Lækker du. Har du nogle cigaretter? Nej. Ikke noget med hovedslag i hovedet. Ligesom man vil gerne med cigaretter. Du ven. Har du nogle cigaretter? Nej. Har du nogle rødkonger? Nej. Har du nogle rødkonger? Har du nogle cigaretter? Har du nogle cigaretter? Nej. Kom her. Sæt op på bordet. Op på bordet. Jeg vil lige have mig til at åbne det låg derovre. Tak. Hvorfor? Det er lov. Bare roligt. Bare roligt. Der er ikke noget galt hernede. Der er ikke noget hernede, lille Janne. Der er ikke noget hernede, kan jeg se. Nej, det er spændt fast, mand. Nå, så må vi... Vi kører med rullespanden. Op på den der. Ned i spanden. Ja, roligt. Det er klart. Indben. Først. Og du bliver dernede, indtil jeg siger til. Og jeg har ikke sagt til endnu. Så. Op med den ben. Ned i. Ned og så. Ned og så. Der sker ikke noget. Vi er kommet. Stop, bliver der kørt. Ej, ikke ned sådan der, men da. Så vender vi. Ej, stop. Ej, stop. Jeg giver dig en trøj. Hvad sagde du? Jeg giver dig en trøj.